Goddag og velkommen til Kløverens Køkken. Velkommen. Hils på Bajer. Han er den nye gæst i Kløverens Køkken. Han bringer god køkkenkarma. Hvordan bringer man god køkkenkarma i et køkken? Vi er været glade for at lave mad. Men hvad skal vi lave i dag? Vi skal lave mexicanske. Mexicanske pandekager. Hvordan gør man? Spørg I derude. Vi skal have oksekød, ikke sandt? Det er rigtigt. Men en pakke er ikke nok. Vi har 2. Hvad har du i hænderne, Kløveren? Så, Kia chips. Også bedre kendt som nachos. Nå, det hører jeg så til som nogle mexicanske pandekager, men vi skal også have noget andet. Hvad er det? Avocado. Man moser det imellem sine baller, og så får man guacamole. Guacamole for helvede. Men man har også brug for noget ost. Til en god guacamole. Ja. Pandekager. Salsa. Tomater. Hvid løg. Men det er i hvert fald de ingredienser, vi skal bruge her til mexicansk pandekager. Vi står nu i køkkenet. Det gjorde vi også tidligere, men nu står vi med en wokpande med stegeviden. Har du også problemer med lavt besælvær, så skal du bare ringe til mig. Oksekød skal jo naturligvis steges på panden. Mens det steger og simrer, så viser Bajer, hvordan man laver en lækker salat til. Til mexicanske pandekager, så skal vi have noget salat. Til en god guacamole skal man bruge avocado, hvidløg og creme. Og sådan laver man guacamole. Nachos in the ovners. In the ovners. Bare ved 200 grader i 30 sekunder. Og sådan laver man en fantastisk tortilla. Jam, jam, jam. Velbekomme.